Jeg er blevet bedt om at holde en lille supplerende foredrag også, som handler om skovrejsning, både i et langt og et kortere perspektiv. Men det første foredrag her regner jeg med, er det længste, og det er også et emne, som jeg nok kun ville tillade mig at foreslå Skovhistorisk Selskab og holde foredrag om, fordi det er jo en smule esoterisk. Müller, Prytz og Oppermann er et moderne gennembrud i dansk skovbrug, sådan cirka fra 1870 til 1920'erne engang. Og grunden til, at jeg gerne vil holde foredrag om det, er, som allerede afsløret, at jeg har indleveret et alt for stort manuskript til et forlag, og når pengene er skravet sammen og bogen er produceret, så skulle der gerne komme en bog ud af det, som arbejdstitlen er den håber jeg, vi holder fast ved. Forlaget har allerede betydet mig, at den kommer ikke til at se sådan der ud. Det er mit eget forslag, og jeg er jo ikke æstet, men sagen er, at på det billede, som jeg her har valgt som forside, der ser man faktisk hovedpersonen i min bog, som ikke er de tre nævnte, men kun P.E. Müller, Peter Erasmus Müller, som står og passiarer med konselspræsident Estrup, der jo i parentes bemærket også var forskandidat. Og så handler den i øvrigt om alt det, I ser deroppe, fordi det er et forsøg på at skrive både, og det bør man ikke, og det vil jeg fraråde alle, der forsøgte det, men jeg synes selv på et tidspunkt, det var en god idé at skrive en biografi om Müller, som vi alle sammen tror, vi kender, og det gør vi nok i virkeligheden ikke, fordi han er en meget, meget spændende person, og samtidig beskrive i lidt bredere træk den moderniseringsproces, som dansk skovbrug er igennem fra 1860'erne i hvert fald, og indtil 1920'erne. Man kan jo altid diskutere, hvornår noget begynder, og hvornår noget slutter, og det er sådan en historiker-hobby, og det gider jeg ikke rigtigt, men det er i hvert fald oplagt, at der sker vældig mange og store og betydningsfulde ting i den her periode. Og i virkeligheden, kan man sige, afsættet til at ville skrive den bog, var, at jeg fik afslag sammen med gode kolleger på Institut for Geovidenskab og Naturressourcer, på at skrive en større syntese om de seneste 30 års skovhistorie, fordi Forskningsrådet mente ikke, at vi, der indsendte ansøgningen, var tilstrækkeligt kvalificeret til den undersøgelse. Og så tænker jeg, så kan det også være lige meget. Så skriver jeg om der, hvor det hele begyndte. Det, som vi er ved at omforme, afvikle nu, hvornår var det, det kom i stand, og hvorfor gjorde det mon det? Og det var den her moderniseringsperiode. Og hvad vil skovbrugsmodernisering så sige? Jamen, det er jo mange forskellige ting. Altså, det er, som I kan se her, jeg behøver ikke gentage, hvad der står, men det er jo altså ikke mindst uddannelser. Det er videnskabelige undersøgelser med henblik på at kende skovens biologi, som man kan udnytte den til produktionsformål. Det er standardiseringer, det er normaliseringer, det er omdannelse af skoven og skovens økosystemer til tal, så man kan gå til dem videnskabeligt, hvis man har den form for videnskab, hvor det helst skal være noget, der kan tælles og bearbejdes statistisk. Og det gælder både træerne, jeg mener, normtal, alle mulige normaliseringer af noget så uregerligt som natur, er jo noget, der bliver udviklet i den her periode. Og det gælder produkterne. Altså, jeg har jo været igennem meget, meget lange debatter ved skovregulering om, hvordan en brændestabel skal se ud, og hvordan man så i øvrigt afgør fastmasseindholdet i en slig. Det er ikke så let, hvad I muligvis ved, men altså, du godeste, det kan man bruge meget krudt på. Der bliver nedsat en hel kommission til det med Müller som formand i øvrigt, til at finde ud af, hvem af de to skovtaksatorer, der har ret i deres måde at måle den slags på. Så det er alt det her, det dybest set handler om. Og jeg vil så tillade mig i dag at tage nogle ganske få bidder ud, som forhåbentlig kan illustrere både noget om disse tre meget stærke personligheder, Müller, Prytz og Oppermann, og deres betydning for skovbrugets udvikling, og komme med i hvert fald nogle eksempler på den her moderniseringsproces, hvad det var, den gik ud på. Peter Erasmus Müller blev født i København i 1840. Hans far var Ludwig Müller, arkæolog, numismatiker, ansat ved møntkabinettet, ansat ved Thorvaldsens Museum, og hans mor, den adeligt fødte Minna Levetzaw, der er opvokset på Hofmannsgade på Fyn. Og hans barndomshjem, tror jeg nok, er lige præcis den bygning, man ikke kan se til venstre på det her billede.
i Vestergade på Gammeltorv i København. Og han blev født ind i en familie, som sådan set ikke adskilte sig så meget fra mange andre skovriderfamilier, nemlig at det var højborgerskab, det var veluddannede, velbeslåede mennesker. Og når man kigger på, hvem der var fadere ved hans barnedåb, så må man sige, okay, det er øverste hylde af det københavnske borgerskab. Det er Bertel Thorvaldsen, som lige er kommet hjem fra Rom. Det er historieprofessor Laurits Engelstoft, som var gode venner med P.E. Müllers farfar, som også hed Peter Erasmus Müller, ligesom hans søn i øvrigt gjorde. Peter Erasmus Müller var en kortere årrække biskop i Roskilde, og i øvrigt redaktør af litteraturtidsskrifter og den slags. Altså en kulturpersonlighed og teolog, samtidig har skrevet masser om nordisk religion og den slags også. Det er professor i teologi Hagen Holenberg, og det er arkæologerne P.O. Brøndsted og Christian Jürgensen Thomsen. Det er den slags mennesker, familien omgås. Christian Drewsen ude på Møllen og så videre. Det er det miljø, han kommer fra. Og 9 år gammel bliver han sat i det von Westenske Institut, som er en drengeskole, netop for børn, kan man sige, fra dette miljø, hvor det ikke kun handler om at blive indskærpet sådan gammel klassisk dannelse, latin, græsk, den slags, men også brugbare fag, der kan nyttiggøres for samfundet. Der går han så, indtil han, som han selv skriver i en meget kort biografi på et tidspunkt, om sider anså det for rigtigt at opgive studeringerne. Han var ikke særlig skarp i skolen. Han sad og kiggede ud af vinduet, han faldt hen, han kunne ikke rigtig tage sig sammen, han kunne ikke rigtig følge med. Og derfor kiggede forældrene formentlig lidt bestyrtet på hinanden og sagde, at han skal ud i frisk luft og prøve noget praktisk. Og han blev sendt i landbrugspraktik på 3 forskellige gårde, altså de 2 af dem, Svendstrup og Knapstrup med ret store skovejendomme til, og Liselund, som ikke er Liselund på Møn, men Liselund på Falster, som mest var et mønsterlandbrug, kan man sige. Og der tilbringer han så 2 små år, inden han i 1859 bliver optaget på det andet hold af landbrugselever ved den Kongelige Veterinære Landbrugshøjskole på Frederiksberg. Det andet hold. Og efter 2 år er han så landbrugskandidat. Han bliver straks ansat af professor B.S. Jørgensen som assistent ved landbrugsafdelingen. Der er noget om nogle forsøgsresultater, der forsvinder lidt, og Jørgen Lacour, hans medassistent, og han må bagefter sådan efter bedste evne rekonstruere, hvad det egentlig var, de havde målt, og det er sådan hans videnskabelige debut, kan man sige, som jo ikke er prangende. Vist nok har han egentlig hele tiden gerne ville læse skovbrug, og da han får dispensation for at måtte tilbringe praktikken ved 2 forskellige praktikværter, så bliver han optaget og kommer så i skovbrugspraktik. Den praktik, der går forud for selve uddannelsen på 1. Sorø skovdistrikt. Derefter læser han skovbrug på Landbrugshøjskolen, og kom anden praktikken er så på 5. Kronborg, det vil sige Åstrupgård i Gribskov. Og mens han er på Åstrupgård, spilder han ikke tiden. Han tager til Hellebæk, hvor nogle af hans venner, familie har fået sommerhus osv., og i Hellebæksøerne fisker han dafnier, og besvarer så en prisopgave ved universitetet, som får guldmedalje i 1866. Altså mens han læser skovbrug. Og med den ballast en forskningskandidatgrad og arbejder inden for zoologien, deltager han så som sekretær for den zoologiske sektion i den 10. skandinaviske naturforskermøde i Christiania. Og derfra er det meningen, at han skal ud på en dannelsesrejse, som hans far har betalt, hvor han får lov til at slå sig lidt løs og opleve verden, og i øvrigt fortsætte sine zoologiske studier. Rejsen går først til Interlaken i Schweiz, hvor han undersøger søer og søindhold og igen, men han bliver skuffet, fordi det synes jeg måske er lidt interessant. Faunaen i de schweiziske søer er jammerligt fattig i forhold til de danske, han kender.
Han tager videre til Genève. Han holder jul og nytår i Rom. Så tager han videre til Napoli. Hvad laver han der? Jamen, der går han ned på stranden og beder lokale fiskere om at fiske forskellige spændende ting op til sig, som han så kan slæve med op på sit værelse og mikroskopere og finde ud af, hvad det er for noget. Og det ender så i 1871 med doktordisputasen om rørgobler. Så fortsætter han til Frankrig, hvor han i Le Land og Gironde ser på heder- og klitplantager. Han tager videre til Nancy, hvor det franske forskerakademi ligger, og deltager i undervisning og ekskursionerne der. Han tager til Paris, hvor han mestendels, så vidt jeg kan se, følger forelæsninger i matematik og økonomi. Det er et af de steder, han helt klart har en svaghed, og den skal han have gjort noget ved. Så tager han videre til Forskerakademiet i Aschaffenburg i Hannovers Münden og ender på det meget berømte akademi i Tarent, hvor han så bliver indskrevet som gæstestuderende. Så sker der så det i sommeren, at den fransk-tyske krig udbryder, og han vender straks næsen hjemad til København. Det er lidt, men så tager straks til Jylland for at se nogle af de skovområder, plantageområder, klitplantager osv., som han som øbo uden nogen forhåndskendskab til skovbrug ikke rigtig kender til. Og når han gør alt det her, som ikke snævert har noget med hans egentlige interesse, nemlig ferskvandszoologi eller saltvandszoologi for den sags skyld at gøre, så er det fordi han, inden han tog afsted til Christiania, Oslo, har indsendt en ansøgning til Finansministeriet om et rejsestipendium i skovbrug. Fordi der er opslået 2 sådanne stipendier til unge, lovende forskerkandidater, så de kan tage ud og opleve, hvordan det gøres ude i den store verden. Og så det måske kan bruges derhjemme. Der er ikke lovet noget, men der er altså disse 2 stipendier, som så godt nok i forhandlingerne om finansloven bliver reduceret til 1. Og allerede da Müller kommer til Interlaken i Schweiz, får han brev hjemmefra. Hans far skriver det her brev og vedlagt en skrivelse fra Finansministeriet, der meddeler, at nu har P.E. Müller fået stipendiet. Og faren skriver så, som der står, jeg siger, du har fået det ønskede. Det er vel dog så. Der var dog vel ikke på bunden af din sjæl luret et hemmeligt ønske om, at stipendiet ikke skulle blive dig givet til del, at du skulle få din fulde fritid til at hengive dig til de strandundersøgelser, som for tiden interesserer dig så meget. Altså en dybt passioneret zoolog, der får at vide af sine forældre, at det her er strandundersøgelser, han går og tumler med. Ikke? Man kan godt fornemme, at det har nok ikke været faldet i god jord. Hvis du tænker det der, så drop det. Få dig en fast stilling, og start med at tage på det her bruge det her stipendium til at besøge de her skovbrugssteder. Faren er en klog mand, fordi det er ikke helt forkert. Müller skriver kort efter, han har modtaget det brevet ret længe om at komme til Interlaken. Der var lidt problemer med postvæsenet. Det var ikke PostNord, det var inden. Men alligevel, det tog tid. Også længere end normalt på den her tid, hvor det normalt gik meget, meget hurtigt. Men han havde ret. Og ikke så længe efter, at den unge Müller har modtaget brevet, skriver han til sin mentor, zoologilærer ved Landbohøjskolen, Jørgen Christian Schøtte. Jeg har i disse dage modtaget den kun halvt ventede og halvt ønskede efterretning for mig. Den vil forandre meget i min tragten og min stræben, og navnlig have betydelig indflydelse på mit forhold til videnskaben. Jeg tør vel uden at fornærme forstvidenskabens muse, der for øvrigt synes mig at være for tysk fardonerende, vidtløftig og idéløs, det er så, man skal kende musen på de mænd, hun har beåndet, tilstå, at det volder mig alvorlig sorg, at jeg i flere kommende år kun i ny og næ kan beskæftige mig med zoologien. Men han bliver tydeligvis hyldet ud i en form for sjælskrise. Hvad skal han nu? Det var det andet, han havde lyst til. Men han er kommet til at søge det her stipendium, som han nu får tilbudt. Og når han fortsætter den rute, jeg lige har vist, så er det selvfølgelig, fordi han ender med at beslutte sig for, okay, så gør jeg det. Men stadigvæk, hvad er formålet? Hvorfor skal han gøre det? Og så skriver han i starten af november til Schøtte. Min gamle kære tanke, han er en ganske ung mand på det her tidspunkt, 28, ikke? Min gamle kære tanke at betragte, studere og fremstille skoven som en organisme har vundet klarhed.
Min hele fremtid beror på udviklingen af denne idé, der dermed til lige forstvidenskaben naturligt vil falde i 2 afdelinger, skovens naturhistorie og skovens økonomi. En inddeling, som man mirabile dictu, så vidt mig bekendt, ikke finder udført. Og da jeg læste det der brev, så var det lidt som at se for mit indre blik Dirch Passer, der står i strandkanten og deklamerer, rul, små bølger, rul. Og de gjorde det sgu. Fordi det er jo faktisk det program, som han bruger resten af livet på at gennemføre. En skovbrugsvidenskab, der forener de her 2 meget svært forenlige størrelser. Økonomien, det samfundsrettede, og biologien, naturhistorien, det som er motoren i den maskine, som man udnytter i skovbruget. Det er faktisk præcis det, og man kan se det, der er spor af det i de reformer, han laver af skovbrugsuddannelsen, og det han i øvrigt beskæftiger sig med. Hvis nogen af jer er interesseret i at læse mere om forholdet mellem Schøtte og P.E. Müller, så har jeg lavet en transkription, som ligger på Naturhistorisk Forenings hjemmeside, hvor 65 breve mellem dem er gengivet, de 65 breve, jeg har kunne finde. Og det handler meget om naturvidenskabens status i den her periode, men det handler også selvfølgelig meget om skovbrug. Der går en rumtid, hvor han laver alt muligt andet, og så endelig går forstdocent Hansen på pension. Nogle af jer har jo helt sikkert hørt om ham. Og det vil sige, så kan Müller tiltræde arbejdet som skovbrugslærer ved den Kongelige Veterinære Landbohøjskole. Der er en meget stor undervisningsbyrde. Noget af det første, han gør, er at opgradere den biologiske side af skovdyrkningslæren, og han indlægger mange flere ekskursioner, end der har været tidligere. Han får også indført ugelange planlægningsøvelser i skoven, og mange år senere skriver han om arbejdsbyrden ved det her forstdocentur, at jeg har måttet læse 12 timer om ugen i de 7 måneder og mindst 8 timer i de 2 måneder resten af året, for uden at afholde praktiske øvelsestur på 3-4 uger med 8 timers daglig arbejde, samt en del lørdagsekskursioner, skriveøvelser og des lignende forelæsninger ved diktat. Og husk på, han var ene skovbrugslærer. Da han første gang skal på reguleringsøvelse, foregår det i Sorøskovene, og han skriver derfra hjem til Schøtte, at disse øvelser er en ny indretning, af hvilken jeg venter mig meget udbytte. Både for mig og for de studerende. Har frisk og prægtigt, og jeg har så meget tid til min disposition, at jeg kan få en del bestilt. Det er den første sommerferie, jeg tror i 15 år, som jeg tilbringer uden mikroskop. Så vidt kan det komme med et menneske. Ved siden af det egentlige arbejde som skovbrugslærer, som jo altså var meget lærer med stort L, det var undervisning, det var forelæsninger, det var øvelser, det var alt det der, ser han det også som sin rolle at sørge for at bringe skovbruget som helhed videre. I hvert fald den del af det, som han kunne have indflydelse på. Og det er nogle af de der ting, jeg kalder som moderniseringsprocesser. Det er organisering, sammenslutninger, det er faglig formidling, det er skabelse af fora, hvor fagfolk kunne mødes og den slags. Og blandt undervisningsbøgerne, kan man sige, der ser vi meget klart det der mønster fra før. Det er skovdyrkningslæren, altså den anvendte naturhistorie, så at sige. Det er industrilæren, som er økonomien. Og industrilæren er mig bekendt ikke mangfoldigt gjort. Den ligger ikke nogen steder, og den omtales ikke nogen steder. Det vil sige, der ligger kun det her håndskrevet manuskript af, bemærker man lige, en af stjerneeleverne, A. Oppermann. Ham vender vi tilbage til senere. Det ligger i Oppermanns arkiv, men er ikke rigtig omtalt nogen steder. Og når Oppermann ikke selv har omtalt, det er nok fordi, han anså P.E. Müller for en håbløs skovøkonom. Det kan jeg så sige, det gjorde professor Grøn ikke. Han omtaler faktisk Müller meget, meget rosende, som en af dem, der faktisk forstod det grundlæggende i skovøkonomien og bragte den videre. Hvilket er interessant, fordi normalt vil man sige, ja, Müller han var mest naturhistoriker. Det er ikke sikkert, det er rigtigt. Og som det sidste, og for nogle af os, ikke mindst den forening, kan man sige, er ret afgørende, var det Müller, der indførte skovhistorien som obligatorisk kursus. Altså man simpelthen skulle vide noget om skovbrugs historie og statistik for at blive praktisk skovbruger. Når det kommer til det der mere udadvendte, som ikke så meget handler om Landbohøjskolen, så er Müller også den, som
er med til at grundlægge Læseforeningen for Skovbrugere. Det er simpelthen et spørgsmål om at købe udenlandsk litteratur hjem, cirkulere det, og så når året er gået, og man mødes til årsmøde, holde auktioner over bøgerne. Sørge for, at skovbrugere kan blive bekendt med, hvad der rører sig, både nationalt og internationalt. I 1876 påbegynder han, efter at have fået støtte forskellige steder fra, Danmarks første skovbrugstidsskrift, Tidsskrift for Skovbrug, som er meget videnskabeligt orienteret. Det er meget sådan grundlagsspørgsmål, det forholder sig til. Det er ikke så meget mere praktiske emner, men når man ser første nummers indholdsfortegnelse, så bemærker man, at den allerførste artikel er af J.C. Schøtte, hans højt elskede zoologilærer, som skriver om insekterne og mulddannelsen. Og mulddannelsen, det er jo ikke noget tilfælde, at redaktøren synes, at det var rigtig spændende at vide noget om på det her tidspunkt. Det skal jeg nok vende tilbage til. Det sidste, han er med til, at den her slags, vil jeg sige, eller jeg vil nævne i dag i hvert fald, er de såkaldte almindelige møder af danske skovbrugere, der bliver afholdt sådan med 2, 3, 4 års mellemrum, som udspringer af Læseforeningen, men det er jo altså igen det her forsøg på at skabe en forskelig offentlighed, kan man sige. Og der mødes faktisk, altså på Hotel Leidersdorf i Hillerød, som er det første møde her i 1877, tror jeg kan ikke huske det, men jeg tror, det er i hvert fald 60 mennesker eller sådan noget. Og derefter er det år for år ikke under 100, der mødes til disse møder. Og så en sidste ting, jeg måske lige vil nævne som hans gennemslagskraft, og noget, som er svært at måle og veje, men som nok ikke skal undervurderes, det er præcis hans undervisning. Han har personligt meget tæt kendskab med 45 forskkandidater, der er gået igennem hans hænder, så at sige, i den tid, han er ved Landbohøjskolen. 45 forskkandidater, der får stillinger for manges vedkommende i dansk skovbrug. Og det vil sige, at han har personlige relationer rundt omkring i landet, kvæg den position som eneste skovbrugslærer. Og det skal nok ikke undervurderes. Der sker så det i 1882, at F.C. Eide, faktisk den mand, der var skyld i, kan man sige, at han overhovedet blev skovbrugslærer, overførster ved anden overførsterinspektion, uægte søn af Christian 8., født i Norge. Han trækker sig tilbage, han er syg, han er gammel og går på pension. Og det vil sige, at man skal have en ny overførster. Der går følere ud, måske nogle flere steder, men i hvert fald til Müller. Müller går til Landbohøjskolens direktør på det her tidspunkt, og langt ind i det 20. århundrede havde man en direktør og ikke en rektor. C.E. Fenger, der jo er politiker, samtidig der har arbejdet under ham, som man siger, fortæller, hvordan det var en mand, der ikke kunne tage fejl. Og det er jo dejligt. Han meddeler så Fenger, at han faktisk overvejer positivt at tage imod denne henvendelse fra Finansministeriet om at blive overførster. Og en del år senere skriver han ned, hvad Fengers svar var. Hvad vil de med den? Bliv her. Vi skal gøre det godt for dem. Overførsterstillingerne er intet værd. De er ødelagt. Jeg svarede ham i ungdommeligt mod og i virkelig begejstring for mit fag. Desto herligere vil det være at gøre noget ud af den stilling, og jeg håber, det vil lykkes mig. Den kloge gamle mand så venskabeligt, men alvorligt på mig og rystede gentagne gange med hovedet i det, han mumlede. Det magter de ikke. Det magter de ikke. Jeg smilede i tillid til min gode lykke, min ærlige vilje, mit mod og mine evner. Og han blev overførster og løb ind i departementsdirektør Christian Karok, som vi ser der. Der var, altså bortset fra skiftende ministre, hvoraf Estrup var en af dem, så var det ham, der bestemte. Og Müller skriver på et tidspunkt bittert, at den eneste, der bestemmer noget i dette ministerium, er den, der underskriver sig PMV på ministerens vegne. Og det var Karok. Et af deres første møder går ud på, at Karok kommer ind til Müller og siger, du skal have en assistent. Han siger nok de. Og ja, der er 2 muligheder. Og Müller kender jo dem alle sammen, for det er jo hans gamle elever. Så han siger, jeg vil helst have ham.
Og så siger Karo, fint, så får du ham. Så er man ligesom placeret skabet, kan man sige, ikke? Og han beskriver senere forholdet mellem departementschefen og overførsteren som evig krig. Så det har ikke været særlig morsomt. Det, han bliver chef for, er dette. Anden overførsterinspektion, det vil sige de sydligste skove i Nordsjælland, statsskovene på Bornholm og statsskovene på Falster. Sagen er så bare, at siden folkestyrets indførelse har overførsterstillingerne været forholdsvis langt væk fra det praktiske skovbrug. Det er tilsynsstillinger, det er skovridderne, der har det egentlige driftsansvar, godt nok under hvad skal man sige, tilsyn af overførsterne, men der er meget lidt overførsterne for alvor kan gøre i forhold til skovridderne, hvis ikke de gør, som man er blevet enige om. En anden overførster på et privatgods, Herman Peter Winge på Frisenborg, beskriver de statslige overførster som en magtesløs magthaver, gennemgangsled for breve og regnskaber, betænkningsaffatter og højt regnet sagkyndig rådgiver for en departementschef. Det er det, Müller går ind til, og det må han også erkende, at ja, det er faktisk sådan, det er. I det mindste indtil Landbrugsministeriet oprettes i 1896, hvor statsskovbruget flyttes derover. Så er spørgsmålet selvfølgelig, hvem skal afløse Müller som forstdocent? Og der er to oplagte kandidater. Der er Ludvig Alfred Haug, som på det tidspunkt er skovrider på Frisenborg under Winge. Og der er Peter Gyllenfeldt, som jo altså er noget ældre end Müller, som ved den her tid bliver tilbudt ansættelse som skovtaksator, og altså, hvis nok også har været det, inden har været forstadsassistent og mange ting. Og striden står mellem de her to, og problemet er så, at den ene er Fengers kandidat, den anden er Finansministeriets kandidat, og så ved vi jo godt, hvordan det går. Så går det i hårdknude. Og hvad kan man så gøre? Dette er, tror jeg nok, det er min tolkning, et billede fra planlægningsøvelserne i efteråret 1882, som bliver lidt forsinket, fordi der ikke er nogen ny forstdocent. Og det må man jo finde på en eller anden måde. Da undervisningen starter i august 82, Landbohøjskolens uddannelser startede altid den 23. august, bortset lige fra skovbrugsuddannelsen, fordi forstdocent Hansen insisterede på, at de skulle starte 1. september, ligesom universitetet. Men bortset fra det, så var der ikke nogen lærer. Og det havde Müller selvfølgelig nok regnet ud. Så for det første så fortsætter han faktisk selv hjemme i privaten noget af undervisningen, selvom han allerede er tiltrådt som overførster. Og dels har han lavet aftale med en helt nyuddannet kandidat, ham her, Carl Wilhelm Prytz, om at overtage undervisningen. Og Prytz bliver sådan midlertidigt ansat som lærer, og får til at hjælpe sig en anden tidligere studerende, Adolf Oppermann, som i virkeligheden burde være 2 år efter, så vidt jeg husker, 2 år efter Prytz på uddannelsen, men han har simpelthen bare gjort det, at han er sprunget 1 år over, fordi der er ingen grund til at læse så langsomt. Og han har en vanvittig skarp hjerne, så det kunne han godt. Så de to, Prytz som den egentlige lærer og Oppermann som assistent, overtager altså undervisningen, og jeg tror nok, at dette er fra disse planlægningsøvelser i Hørsholm, hvor ægteparret Müller sidder her, og de forstuderende står rundt omkring. Så det er altså dem, der så at sige bærer faklen videre på Landbohøjskolen i hvert fald. Og det er 2 meget forskellige personer. C.V. Prytz kommer fra en nordjysk præstefamilie, er tilknyttet til Indre Mission, til forsvarssagen, er i det hele taget meget, meget aktiv i masser af sammenhænge, og nu skal jeg prøve på at drible uden om vittigheder. Han får også 8 børn. Og det er klart, altså aktiv familieliv, deltagelse i forældreforeningen, deltagelse i menighedsrådet, deltagelse i dit og dat og sådan noget, begrænser selvfølgelig, hvor aktivt han kan gå ind i arbejdet som skovbrugslærer. Først midlertidigt ansat og senere professor. Det, der især er Prytz's emne, er skovbrugsøkonomien.
Han skriver adskillige sådanne forelæsningsnoter om forskellige skovøkonomiske emner, og jeg skriver i øvrigt mest artikler om skovøkonomi, både aktuelt, sådan mere politisk, og egentlig teoretisk skovbrugsøkonomi. Der er det problem ved Prytzes skriftlige dansk, at nogen synes, det falder dem svært at forstå. Jeg har taget et enkelt eksempel med. Prytz bliver sat til at anmelde det danske bidrag til en stor skovbrugsudstilling i Edinburgh, og denne anmeldelse indleder han med disse ord. Vi ser, der er tale om en sætning. Skovrider Axel Sabro skriver i den der fantastiske bog, han skrev i 1964 uden for skovvejene, at da han læste til eksamen i skovøkonomi, lykkedes det ham en sen aften at begribe, hvad det var, professor Prytz mente. Og så rablede det for ham, og næste morgen forstod han det igen ikke, og han havde ikke forstået det siden. Men samtidig en meget venlig mand, en meget imødekommende mand, en populær lærer, men der var lige det med at forstå, hvad det egentlig var, han mente. Den anden er denne noget mere kølige person, Adolf Oppermann, som sagt, blændende intelligent, er der ikke nogen tvivl om. Medlem af Folkeuniversitetsforeningen, det radikale Venstre, der er forlydende om, at nu vil han nok snart blive tilbudt et ridderkors, sker det af let forståelige grunde ikke. Den slags gør man ikke. Og også til gengæld en temmelig kantet person, som mange støder sig på, og allerede i forbindelse med dette, hans første værk, som han starter på, sådan set meget, meget tidligt i karrieren, og som er en klassiker inden for dansk skovhistorie. Allerede der støder han sammen med omgivelserne første gang. Det er Müller, der som redaktør i tidsskrifter opfordrer sin meget, meget brillante elev til at skrive den her undersøgelse. Og det gør Oppermann så, men så snart han er gået i gang og sender sine første manuskripter til Müller, går det galt. De støder sammen igen og igen og igen. Og nu er jeg ked af, at jeg har taget et forholdsvis langt citat, men sådan er det. Da jeg for et par år siden opfordrede dem til at skrive vores skovbrugshistorie, det er Müller, der skriver her, til tidsskriftet, kendte jeg så meget til deres udviklede kritik, store grundighed, samvittighedsfuldhed og flere andre fortrinlige egenskaber, at jeg turde antage, at deres arbejde ville blive dygtigt og opgaven værdigt. Men de er så nærtagende. Man må ikke som redaktør komme med forslag til forbedringer. Små sproglige ting eller for hastige domme, det går ikke. Altså, det kan man ikke. De er tilbøjelige til at anse velmente og venskabelige, men uforbeholdne råd og anmodninger som overgreb og forsøg på at udøve censur. Dertil får den højt estimerede overførster dette svar fra den unge forskningskandidat. Müller er i mellemtiden blevet hofmagerjæster, så tiltaleformen, deres højvelborgenhed, er formentlig på sin plads. Jeg må give afkald på at imødegå deres udtalelser, men hvis de fremsættes offentligt, så vil jeg tage det genmæle. Og sådan må man nok sige, at de tos indbyrdes forhold er lige til Müllers død i 1926. Nogenlunde samtidig med arbejdet med Oppermanns skovbrugshistorie, forbereder han sammen med Prytz et nyt tidsskrift. Der skal være mere moderne og især mere praksisorienteret end Müllers gamle, i deres øjne, de der unge fløse, alt for videnskabeligt orienteret. Det er sådan, altså det er simpelthen for fint, det er for svært til at almindelige skovbrugere kan forstå det og interessere sig for det. Vi skal have et tidsskrift, hvor der kan være debat, hvor der kan være annoncer, hvor der kan være en udveksling sådan i den forsklige offentlighed. Og det bliver så tidsskrift for Forsvæsen, første bind her fra 1989, som de to skovbrugslæger på det tidspunkt, at de begge to er blevet fastansat, udgiver. Det går også meget godt, indtil det ikke gør det længere. I 5. bind, der indleder man første hæfte afsluttes med denne besked.
A. Overmand udtræder af redaktionen. Der er ikke nogen forklaring på, hvorfor. Senere samme år bliver Prytz professor. Neither i same år. Er der noget, folk kan blive uvenner over, så er det jo akademiske titler og den slags. Og jeg ved ikke, om det er det, fordi kronologien passer ikke rigtigt, for det er for tidligt det her. Men med mit kendskab til hvor Oppermann vil jeg sige, der kan have været hvad som helst andet i vejen. Men de er i hvert fald stødt sammen. Nu vil jeg så springe lidt i det, og vi vender tilbage til de tre der om lidt. Men et af den her moderniseringsperiodes helt store projekter er jo hedesagen. Tilplantningen af den jyske hede, og sådan set også klitten, med nåletræer primært. Og det er jo et langstrakt skovrejsningsprojekt, som jeg skal vende tilbage til efter pausen. Der sker det, at Müller meget, meget tidligt kommer i forbindelse med hedesagen og følger den positivt som tilhænger og som understøttelse af den livet igennem i virkeligheden. Det starter vist nok med, at Müller møder Dalgas til et eller andet møde, jeg ikke ved, hvad er, i 1870. Men i 1873, der køber P.E. Müller sammen med Hannibal Sehested, arving til Broholm, køber et areal i Holt over syd for Herning, hvor der skal anlægges en plantage. Og den, der formidler dette køb, er Enrico Dalgas. Altså han er den lokale fikser, så at sige, der ved, hvem man skal snakke med, hvor man kan få et sammenhængende areal. Der er nogle bønder, der gerne vil sælge nogle lodder, og det er ham, der får det i stand. Så de to bliver så kompagnoner sammen med en tredje, nemlig P.E. Müllers ungdomsven, Jonas Collin, den yngre, der ses sammen med en af familiens venner, som Jonas ofte rejste med, og de to havde gevaldige sammenstød, fordi H.C. Andersen forventede, at han blev tiljublet som geni alle steder, hver gang en dør åbnede sig, så at sige. Og unge Jonas blev gevaldigt træt af alt det brok. Så som rejsekammerater var de ikke made in heaven, men altså, de rejste meget sammen, og det måtte Jonas så leve med. Blandt andet var de i Paris, da P.E. Müller kommer til Paris, og H.C. Andersen, da kommunaterne begynder at gøre oprør i gaderne, og Jonas og Peter Erasmus drøner rundt og oplever Paris. Og mens sidder H.C. Andersen på sit værelse og tænker, det er så uhyggeligt det her med alt det der råben og skyden i gaden, og jeg vil godt videre, men Jonas vil blive sammen med Peter. Så de tre der danner så kompagniskab om det, der bliver til Holt Plantage, der ligger her, i det, som er, det er faktisk Hedeselskabets vigtigste sammenhængende plantagekompleks. Det er tidligt i 1870'erne. I kan se de øvrige plantager, Hyllegård, Hareskov, Birkebæk og Rind. Den ligger lige der midt i. Den mindste af dem, ikke særlig stor, men det betyder, at resten af livet har P.E. Müller, så at sige, sine egne prøveflader på hedejord. Så når Oppermann og andre siger, han ved mest om sådan nordsjællandske skove og sådan noget, så passer det faktisk ikke, fordi han driver faktisk en hedeplantage, lige fra han er 33 år gammel. Det sker så under et af disse ophold på Herningegnen, at P.E. Müller og Enrico Dalgas en dag i 1876 er på vej af Arnborgvejen ned mod Hesselvig Enggård, hvor Hedeselskabet er ved at indrette en forsøgsstation for indvandring, kan man sige. Men før de når så langt, kommer de forbi Skarrild Krat, et af de her hedekrat af eg primært, der ligger en hel del steder på heden. Og Müller hopper af vognen og går op i krattet og tilbringer de næste 3-4 timer der. Formentlig med en skovl, og så går han ellers og kigger på jordbund under krattet. Og i en notesbog, som først lige er taget hul på, skriver han ned den 26.7.1878, Skarrild Krat, hvad han finder af dyreliv i jordbunden. Dels i krattet, dels lige uden for krattet. Og der er markant forskel. Her ser I nogle skitser fra en senere notesbog, hvor han besøger krattet igen. Det er det uden for krattet. Der er
klar portolering, der er aldannelse. Her er alting rodet grundigt igennem, fordi der er et rigt dyreliv. Det her er inde under krattet, det er her, når vi bevæger os ud, kan I se, at alen begynder at vise sig. Det her er grundlaget for de skov-jordbundsundersøgelser, som P. Møller er det, P. Møller er allermest berømt for. Det begynder faktisk, eller får i hvert fald et gevaldigt ekstra tilskud af inspiration fra oplevelserne i Skarrild Krat. Og den dag i dag opfattes Møller jo som en af jordbundsbiologiens fædre, også internationalt. Han fortsætter med, at, jeg skal måske lige sige, hvis I sidder og savner nogle årstal, han publicerer jo de her ting i 2 afhandlinger i sit eget tidsskrift, den første i 1879 og den anden i 1884, om skovjordens biologi dybest set. Og tilsammen bliver de oversat først til tysk og siden til fransk, og er dermed en del af sådan den internationale videnskabelige litteratur om jordbundens biologi. Men det interessante er jo altså, at det er, man kan sige, meget af det, han gjorde som skovbruger, var nok på trods af, at han i virkeligheden hellere ville være zoolog. Men det her finder han ud af præcis fordi han er zoolog. Det er med skalpel og mikroskop, han begynder at undersøge jordbund, i stedet for at bare lave fysiske og kemiske undersøgelser af den. Så man kan sige, at det er præcis fordi, der er en skovbruger, som har en zoologisk baggrund, at det her bliver så vigtigt. Og det er jo en af hovedingredienserne, kan man sige, i den måde, man begynder at indrette skovdyrkning på. Ikke kun på hedejorden, hvor det gælder om at få eksoter til at gro, men så sandelig også i foryngelsen af gammel bøgeskov på øerne. Samtidig bevarer Møller en stærk loyalitet over for Hedeselskabet. Her ser vi den såkaldte ministerrejse i 1904. Her har I Møller. På samtlige billeder, hvor man ser ham i fuld figur, står han sådan her. Jeg går ud fra, at han har røget cerut eller cigar. Ellers gør den her gestus ikke nogen mening. Men det vil se, mange af de øvrige mænd står faktisk lige sådan. Så der er røget kraftigt, men det foregår i det fri, så det er formentlig ok. Her står I.C. Christensen, statsministeren, og her står Christian Dalgas. Så han fulgte meget med i Hedeselskabets liv og i Hedesagens liv i virkeligheden. Og sagen er, at Hedeselskabet meget, meget tidligt anbefaler og har som fast politik for deres egne plantninger, at man altid iblander rødgranbevoksninger med bjergfyr. Fordi det virker. Og Dalgas udvikler for sig selv nogle mere eller mindre fantasifulde forklaringer på, hvorfor det virker. Og måske er noget af det rigtigt, måske er det ikke. Men Møller irriterer det lidt. Altså det her ikke at forstå, hvorfor er det sker. Og han foretager i virkeligheden fra sine første jordbundsafhandlinger, der bliver han ved med at undersøge jordbunden i de her hedeplantager på alle mulige forskellige måder, for at finde ud af, hvad er det, der er tale om. Er det mykorrhizer? Er det kvælstoffikserende bakterier? Eller hvad er det, der er på spil? Det er i hvert fald ikke, som Dalgas foreslår, en lynggift. Altså lyngen udskiller en eller anden gift, som bjergfyreren af ukendte grunde er i stand til at neutralisere. I sin egen plantage i Holt forsøger han sig med rene rødgrankulturer. Det går ikke, og til sidst må han krybe til korset, fordi hans idé er, at hvis bare man jordbehandler ordentligt, så skal det nok gå alt sammen. Og det gør det ikke. Det går ikke. Han noterer i sine driftsbøger fra plantagen, at nu ligner det snart alle de andre elendige plantager, han har set, og der er ikke rigtig noget at gøre ved det, så han går over til faktisk også at indplante bjergfyr. Man kan se, at nogle enkelte steder, den Granholm her, midt i plantagen, som vist nok er gammel landbrugsjord, den bliver ved med at klare sig fortrinligt, også uden bjergfyr. Og det er med til at holde gejsten i gang, så at sige, for de her undersøgelser. I 1897 kommer en flok skovbrugselever på ekskursion, og i den anledning skriver han en meget fyldig ekskursionsguide, hvor han blandt andet skriver årsagen til dette resultat, altså til det her med, at lyngen
forhindre fremvæksten, men at bjergførerne gør et eller andet ved det, er hverken vindens, lyngskjoldens, blysandets eller alens indflydelse. Ved bjergførens samtidig indplantning besejres virkningen af dette X, men hvad X er, kan han ikke finde ud af. Og det som sagt, det holder ham sådan set i gang med alle de undersøgelser, han laver sådan set efter 1900, handler på en eller anden måde om at finde ud af, hvad er det X? Hvad er det? Er det mykorrhizer? Er det bakterier? Er det begge dele? Eller hvad er det for noget? Men samtidig med Müllers store loyalitet, så er den folkelige opbakning til Hedefs-sagen sådan set under beskydning. Og en af dem, der skyder, er professor Prytz på Landbohøjskolen, som blandt andet slår fast i den her artikel i Østjyllands Folkeblad i 1915, at de her bevoksninger, de er mislykket. I stedet for den lynghed, man ville bekæmpe, har man fået bjergfyrhed. Og resultatet er lige vildt. Dertil svarer Müller, når det er sagt, at Dalgas stolke værk er dødsdømt, så beror den anskuelse på tilstrækkelig kendskab til skovkulturen i hederne, eller mangel på mod, energi og initiativ til at forstå, at her er en stor opgave, som kan og skal løses. Det er anden akt af skovkulturen i heden, som nu skal spilles. Dalgas gjorde en god begyndelse. Han skabte plantagerne i hedebunden. Vor tids forstmænd skal udvide og forsvare dem. Skulle man virkelig slå en streg over denne pligt ved et overlegent spildte penge? Sagen er jo, at Prytzes argumenter selvfølgelig var økonomiske. Det her kan ikke betale sig. Samtidig med alt det her, eller parallelt med det, kan man sige, at der sket, som jeg antydede til start, Müller er involveret i et hav af initiativer og aktiviteter for at etablere og fundere skovbruget som erhverv og som fag og som alt muligt. En af dem er, da han i 1900 bliver formand for en forskningsforsøgskommission, der skal finde ud af, om man skal etablere et forskningsforsøgsvæsen, et statsligt forskningsforsøgsvæsen, ligesom det man har i flere andre lande. Müller er formand for det, Oppermann er medlem, og det er en vanvittig hurtigt arbejdende kommission, som på ganske få måneder faktisk når frem til, at Rigsdagen vedtager oprettelsen af et sådant forsøgsvæsen, som bliver med en fast kommission til at vurdere forsøgene. Den er Müller formand for, og Oppermann bliver såkaldt fast forsøgsleder. Så kan man nok forestille sig, at det giver anledning til visse kontroverser. Da forsøgsvæsenet skal udgive sine første publikationer, kommer den meget ihærdige forsøgsleder og redaktør af tekstrækken med et forslag til, hvordan forsiden skal se ud. Og blandt andet, at denne skal prydes af det danske rigsvåben, fordi det er en statslig publikation. Det finder Müller aldeles smagløst og nedlægger veto. Det kan man simpelthen ikke tillade sig. Og i den situation lykkes det at samle stemmer nok på sin side til, at Oppermanns angreb, som jo i virkeligheden bare var en løs idé, bliver afværget. Og alting, man glatter ud og prøver på at lade som om intet er hent, og man går videre. Et par år senere optages Statens Forsknings- Forsøgsvæsen så i det, der dengang hed Versammlung des Internationalen Verbandes Forstlicher Versuchsanstalten, i dag med den engelske forkortelse JUFRO. Og her kan I se, her har I Müller og Oppermann som deltagere i en ekskursion, da man netop er blevet medlem, en ekskursion til Østrig. 2 år senere skal man afsted igen. Man spørger, eller 3 år senere er der nyt møde i Württemberg i 1906, og man spørger ministeriet, om man må tage afsted igen, og det må man godt. Og Müller sender så, han skal holde tale, han skal holde et oplæg på kongressen, og sender sit oplæg til Oppermann til kommentering, inden de følges til Württemberg, og begge to skal deltage i denne kongres, og får da følgende meget korte brev som svar.
Da min tid i de nærmeste dage er stærkt optaget, da jeg ønsker selv at afgøre, i hvilket omfang jeg må deltage i forhandlingerne ved det forestående møde i Stuttgart, tilbagesænger jeg hermed det mig ved kammerherrens skrivelse af dags dato tilsætte manuskript uden at have læst det. Müller bliver en smule til knotten og går til ministeren, hvor han afleverer sin sag til departementschefen, der går videre til ministeren, landbrugsministeren på det her tidspunkt, hvis svar er, det var da et uforskammet svar. Og Müller foreslår, om ikke det var en god idé, kun at sende én dansk repræsentant til mødet, men man mener i ministeriet, det er bedst, at de begge rejser, både Müller og Oppermann, og som ministeren siger, hvis Oppermann så opfører sig bølleagtigt dernede, så må man jo gøre noget ved det bagefter. De tager afsted, og der sker ikke mere bølleagtigt i den anledning. Det sker i virkeligheden først, og det skal jeg så ikke sige noget om i dag, men da Oppermann skriver sin afhandling om Brangebøge, er stort set alle medlemmer af forsøgskommissionen rigtig glade for den. De synes, det er rigtig godt arbejde. Nej, hvor er det spændende. Müller er fuldstændig rødglødende. Fordi det er jo ikke naturvidenskab, det her. Det er jo en underlig blanding af folkesagn, og nogen har sagt, og det er jo ikke videnskab. Og i mine øjne er det måske et meget, meget klart eksempel på et sammenstød mellem nogle meget ideale fordringer til grundvidenskab og noget lidt mere pragmatisk i den anvendte videnskab. Jeg ved det ikke, men det sammenstød ender jo altså faktisk med, at Müller nedlægger sit hverv som formand for forsøgskommissionen. Og ikke så mange år efter overtager Oppermann, så at sige hele butikken. Det sidste eksempel, jeg lige vil nævne på hvad der sådan sker disse tre mænd imellem, nu har jeg ikke nævnt Prytz så meget, det er, at man nedsætter en kommission til at undersøge muligheden for oprettelse af et statsskovdirektorat. Oppermann har allerede i 1894 i en artikel slået til lyd for, at man altså bliver nødt til at have en stærkere forskelig ledelse af statsskovvæsenet. Det er ikke nok, at man har nogle overførster, som bare sådan er de her formidlingsled mellem departement og skovridere. Man må have en egentlig forskelig ledelse, og derfor en skovdirektør. Og Müller, der på det tidspunkt faktisk er den, som alle regner med skal være skovdirektør, hvis ellers Oppermann får sin vilje, siger nej. Sådan en skal vi ikke have. Det undrer alle sig over, og har sådan set også gjort det lige siden. Jeg er så heldig at have som mit antikvariske eksemplar af Tidsskrift for Skovvæsen, har tilhørt Åge Holten. Lige det bind har tilhørt Åge Holten, som var assistent ved forsøgsvæsenet på det her tidspunkt, og også, så vidt jeg husker, sekretær ved den her kommission, der nedsættes. Og han har i margen skrevet, Müller vidste, at der politisk var ønske om at ansætte en fuldstændig håbløs jurist som skovdirektør. Derfor gik han så meget imod. Og det er ikke lykkedes mig at finde ud af, hvem den håbløse jurist var. Men det er den bedste forklaring ind til dato. I den her kommission, hvor både Prytz og Müller sidder, går tonerne forholdsvis højt. Altså der er virkelig sammenstød. Müller kæmper for overførsterinstitutionen, mens så at sige alle unge kæmper for en stærk skovdirektør. Og det ender med, at de unge vinder. Der kommer lov om direktoratet for statsskovene, og Müller træder tilbage som overførster i 1911. Så de her tre personer har altså på forskellige måder været med til at præge dansk skovbrug i samvirke og imod hinanden og på kryds og tværs, men de har fyldt ufattelig meget i samtiden, og jeg tror, jeg må sige, selvom man ofte har en vis tendens til tunnelsyn, når man skriver biografier, det kommer uafvendeligt, vil jeg sige, så tror jeg faktisk, det er rigtigt, at de har været fuldstændig afgørende for, hvordan skovbruget kom til at se ud, og sådan set derfor også, hvordan det kom til at se ud i dag. Oppermann var lynende intelligent, han overkom det mest utrolige, han var
kronisk syg en stor del af livet, men han skrev og underviste og deltog i ekskursioner i et væk, og har en fuldstændig vanvittig publikationsliste. Meget, meget længere end Prytz'. Meget, meget længere end de fleste nutidige historier. Prytz skriver om ham i 1886 i et brev til Müller, at Oppermann er i besiddelse af den moderne sygelige forfængelighed, efter til enhver tid at udtale det, man i det givne øjeblik anser for sandhed. Denne har hos ham antaget en særlig akut form, i det han nærer den overbevisning, at så godt som ingen andre har lyst til at sige sandheden. Og Haug, der jo som mange tilstedeværende vil vide, sammen med Oppermann skriver værket Håndbog i skovbrug, som er færdigudkommet i 1904, skriver 2 år senere til Müller, om Oppermanns, jeg citerer, næsten sindssvage natur. Den ubegribelige sårbarhed, der bevirker, at intet menneske har kunne fortsætte samarbejdet med ham i længden. Anderledes forholdt det sig med Prytz selv. Det er tydeligt, at hvor Müller altid passer, for de kan jo ikke undgå at mødes og skulle arbejde sammen, men han holder altid god afstand og passer på, hvor han har Oppermann, fordi det kan meget let gå galt. Mellem Prytz og Müller virker det som om, at de begge to rigtig, rigtig gerne ville. De ville gerne hinanden, de kunne bare ikke af en eller anden grund. Prytz forblev livet igennem pinligt bevidst om, at han ikke havde været førstevalg til docentstillingen. Han tilgav aldrig Müller, at han forlod stillingen som skovbrugslærer, for han havde været en så helt ekstraordinær god lærer, at han kunne næsten ikke komme over det. Og han skriver selv mange år senere, at da ministeren og direktøren ikke kunne enes om en afløser for Müller, valgte man, citat, en meget ung tredjeårskandidat, citat slut, altså ham selv. Så han følte sig placeret i noget, han ikke rigtig kunne bunde i starten, hvilket der er masser af god grund til. Det var en svær post at besidde. Og han bebrejdede simpelthen Müller, at han havde sat ham i den situation. I 1894 i debatten omkring Oppermanns artikel og i det hele taget andre sammenstød mellem de her tre, satte Müller sig ned og skrev et brev til Prytz om, hvorfor han havde valgt overførsterstillingen frem for forstdocentstillingen. Om de muligheder, han havde set i den, og hvorfor han troede på, at det faktisk kunne lade sig gøre at lave statsskovbruget om for den position, han nu indtog. Og da han havde skrevet det, så puttede han en kuvert adresseret til Prytz, som han puttede i skrivebordsskuffen. Og han skrev til Prytz, at han havde skrevet en sådan redegørelse, og hvis denne på et tidspunkt efter Müllers død ville stadigvæk var interesseret i at vide, hvorfor han havde gjort, som han havde gjort, så ville han kunne henvende sig og bede om at få dette brev udleveret. Men i 1909, i forbindelse med skovdirektørsagen, blev gemytterne så ophidsede, at Müller sendte dette brev til Krarup, som var en af Prytz' håndgangne mænd, og fortalte Krarup, at han skulle læse det, og så skulle han give det til Prytz, så han kunne forstå, hvorfor han havde handlet, som han havde. Og han slutter det her brev fra 1894 med, kun ét udbytte har jeg af disse 12 år. De 12 år, han på det tidspunkt havde været overførster. At jeg har vundet den erfaring, som Goethe definerer således, die Erfahrung ist nicht anders, als dass man erfährt, was man zu erfahren nicht wünscht. Hvad der ikke har skuffet mig i livet, er min hustru og mine børn, samt min kærlighed til naturforskning, især på områder, der angår skovbruget. Som en ædruelig og redelig arbejder udfører jeg mit betalte dagværk for at forskønne livet for dem, der har givet mig al min lykke, og den tid, jeg kan spare, anvender jeg til fordybelse i den natur, der udvikler og forfrisker min ånd. Og han blev ved, mens han var overførster, efter han gik på pension, og hans sidste store videnskabelige publikation kom i 1924, da han var 84 år gammel. Tak for denne halvleg. I forbindelse med tidernes diskussion om skovrejsning, kan man jo ofte glemme, at skovrejsning faktisk ikke er nogen ny ting i Danmark.
Jeg er ikke sikker på, at der er så mange her, der vil glemme det, men sådan i den brede offentlighed er det ikke noget, man tænker så meget på, at vi faktisk har været inde i en skovrejsningsperiode, i hvert fald de sidste par 100 år, og lidt til. Og jeg er derfor blevet bedt om, at vi lige give sådan et kort overblik over, hvad er det egentlig, der er sket i den her tid, og hvad er det for former for skovrejsning, og hvorfor er det sket. Landets første sådan nogenlunde troværdige arealmåling finder sted i forbindelse med Videnskabernes Selskabs kortlægning, som altså starter i 1762, og for kongerigets vedkommende er afsluttet i 1809, og det var altså vel at bemærke det over en meget lang periode, så det er ikke noget øjebliksbillede. Det er en kortlægning med bevægelig mål, så at sige. Landskabet ændrer sig i takt med, man når længere omkring i landet. Men stadigvæk, det er det eneste, vi har, og derfor det bedste, vi har. Og på det der tidspunkt, der var der sådan cirka 7-8% skov. Det her er en digitalisering af Videnskabernes Selskabs skovsignaturer efter de trykte målbordsblade, vel at mærke, som var altså 1-120.000. Man kunne også have brugt kladekortene i 1-20.000, men man skal være masochist for at begynde at digitalisere dem. Som sagt, omkring 1770-80 stykker, måske 7-8% skov. Men det er midt i en periode med en hastig tilbagegang af skov, det er der ikke nogen tvivl om. Både skovens indhold af træer, for så vidt vi kan bedømme, og deres areal. Men de to ting er jo svære at holde op mod hinanden, og man kan sige, at i århundredet før er der tilsyneladende ikke rigtig sket nogen arealtilbagegang, men de skove, man havde, er ud fra de ting, vi ved om, det er blevet ganske udtyndet. Altså det er karakteristisk, at når man i midt i 1600-tallet kunne vurdere skovs værdi ud fra deres evne til at fede svin på bog og agern, så var det ikke usædvanligt, at et større skovkompleks skulle have skov til sådan 2, 3, 5, 800 svin. Når man gør det samme midt i 1700-tallet, så er det meget, meget almindeligt, at man i forbindelse med enkeltskove begynder at bruge brøkregning. Altså her er skov til at fede et kvartsvin. Så der er jo altså sket voldsomt store ting. Det er en meget, meget, meget yngre skov, det er meget mindre træer. Det er rent udsagt ret meget af det. Og Videnskabernes Selskab skelner godt nok mellem krat og skov, men jeg vil sige også, det der går for at være skov, er meget tyndt bestykket med træ, vil jeg gå ud fra. Men sagen er, det bliver jo værre endnu. I 1805 kommer fredskovsforordningen, der for danske privatskove påbyder dels udskiftning af det hidtidige ejerskab, som jo har været delt, og det skal jeg ikke bevæge mig ind i, det tager tid og er indviklet, men altså det, at forskellige rettighedshavere har haft forskellige brugsrettigheder til skoven. Og ved udskiftningen af skoven, som bliver påbudt i 1805 og skal være gennemført i 1810, er det hovedreglen, at hver rettighedsejer, så at sige, får sit eget areal. Det kan være et græsningsareal, det kan være et engareal, det kan være et underskovsareal, stævningsskov, og det kan være et højskovsareal. Den anden del af forordningen går så ud på, at det, som bliver udlagt som højskov i forbindelse med den her udskiftning, skal blive ved med at være skov, skal være fredskov, som man kalder det. Men det er jo klart, at den der operation med at udskifte og dernæst indfrede indebærer i sig selv en voldsom reduktion af skovarealet. Et fuldstændig tilfældigt sted som Suserup, nede ved Tystrup-Bavelse Sø, her, landsbyen Suserup ligger herinde med sine 4 gårde, kan I se. Da den bliver udskiftet og indhegnet til fredskov, er det de skraverede arealer, der bliver fredskov. Op mod nordøst har vi Broby Vesterskov, vi har Suserup Skov. Så har vi den her lille klat inde ved selve landsbyen. Den er væk. Alle har glemt, at den var fredskov, tror jeg, men det var den faktisk. Men alt det andet, som er skov på det her kort, bliver jo i løbet af 1800-tallet, og formentlig ret hurtigt efter, bliver det ryddet. Det vil sige, den lovgivning, de regler, der skal sikre skovens beståen som skov, indebærer i sig selv en ganske voldsom arealreduktion. Det ser cirka sådan her ud. Fra 8% til omkring 4% af det danske areal som skov. Og jeg siger cirka 1810. I hvert fald efter at indfredning altså udskiftning og indfredning er gennemført.
og det kan være det 1820, det er der de første årtier af 1800-tallet, nulpunktet nås. Det kan også være det 3%. Vi ved det ikke, men det er sådan på det lav. Derefter går det langsomt fremad. Og noget af det, der jo sker i den periode, der er anlæg af statsplantager allerede fra 1780'erne, som vi ved Stendal i 1788. Det er privat skovrejsning, nok mest i form af arrondering af eksisterende løvskov, for at pakke Vestrande ind og få småskov til at hænge bedre sammen, og hvad ved jeg. Det er den slags private initiativer, som vi dybest set ikke ved så meget om, men som selvfølgelig har fundet sted, og som vi i nogen grad kan følge på kort. Og så er det selvfølgelig ikke mindst Hedesagen. Hedesagen, som findes som sag, kan man sige, inden Hedeselskabet bliver dannet i 1866, men som selvfølgelig får et vældigt boost med stiftelsen af Hedeselskabet. Der bliver sat i verden for at, citat, fremme frugtbargørelsen af de jyske heder, citat slut, blandt andet ved anlæg af det, som Dalgas kalder læbælter af skove. Og det, man skal gøre sig klart ved Hedeselskabet, nu skal jeg ikke udbrede mig vidt og bredt om Hedeselskabet, men det er jo altså, at det, som egentlig er Dalgas tanke, det er, at Hedeselskabet skal ved hjælp af statslige midler tage sig af de kollektivprojekter, som de enkelte lodsejere ikke selv kan klare. Og det indebærer en vældig organisering af lokalbefolkningen i alle mulige læplantningsforeninger og moseafvandingsforeninger og den slags. Men det er altså en sammenhængende struktur af en folkelig bevægelse, af et selskab, der formidler ekspertise, formidler statslige tilskud, formidler entreprenørvirksomhed og i øvrigt virker som lobbyorganisation i forhold til staten. Men det er det der samspil, der gør, at i årene efter 1866, der går det fremad med hedetilplantningen, og specielt efter 1883, der bliver sat penge af til fast tilskud til anlæg af hedeplantager. Dog med den forudsætning, at de nævnte plantager bliver fredskov. Det bliver det ikke, Hedeselskabet kalder A-plantager. Der går det stærkt. Og dette er et udsnit af P.E. Müllers kort, der hører til hans skovstatistik fra 1880'erne, og det er en snes år efter Hedeselskabets stiftelse, er skovarealet nået op på 5,6%, og der er jo i den grad tale om en spredning af skov vestover. Her har vi det skovkompleks syd for Herning, jeg talte om før, hvor Holt Plantage blandt andet ligger, som er, som det tydeligt fremgår her, på det her tidspunkt, det største samlede plantageanlæg under Hedeselskabet. Hedesagen bliver en nationalsag. Det bliver en sag, hvor man i Hedeselskabet gør sig meget umage for ikke at tale økonomi. Selvfølgelig er det vigtigt at sige, ved du hvad, der er statstilskud til det her, men det skal ikke være økonomien, der er argumentet. Det er meget vigtigt, rent strategisk at holde fast i, det er det nationale, der er argumentet. Og Hedeselskabet gør så også store anstrengelser. Harald Skotshøj i sine forskellige skrifter, ikke mindst som er redaktør af Hedeselskabets tidsskrift og udgiver af flere af selskabets bøger, at nej, det er ikke Holsts tekst til medaljen fra industriudstillingen 1872, om det her med at være ude at tabes. Det er ikke Hedeselskabet, der står bag den, og det er ikke den, der er årsag til Hedeselskabet. Men omvendt må man så sige, at den rummer præcis det budskab, som er Hedeselskabets. Nemlig, at vi bliver nødt til at optimere udnyttelsen af det danske landskab i en situation, hvor landet er blevet så meget mindre. Og altså de følgende år, fra det her midt i 1880'erne, bliver der tilplantet ca. 5.000 hektar om året. Herunder noget af det, der er kommet med på Müllers kort her, men så er det jo især tiden efter. Og når man ser på statens tilskud til plantager, så stiger det jo altså bogstaveligt talt eksponentielt, som I kan se, og det tager virkelig fart fra det 1883, hvor statstilskuddet bliver en fast ingrediens. Og det fortsætter den her statslige støttede hedetilplantning meget ofte med Hedeselskabet som entreprenør ind til 1960'erne, kan I se. 1960'erne er jo et årti, hvor der er voldsom økonomisk vækst, som vi alle sammen ved. Der er i den grad kamp om
Om arealet, ligesom der er i vore dage, jordlovene falder i starten af 60'erne. Jordloven, der prøver på at regulere den, det kollektive behov for areal i forhold til private interesser, men falder i 63. Og der er simpelthen konkurrence om jorden. Tilskuddene er faldende, og det har helt tydeligt indflydelse på lysten til at rejse nye plantager. Og fra Hedeselskabet lyder det fra direktøren Frederik Haik i 1970, at man kan næppe regne med etablering af nye plantager, medmindre vores bevilgende myndigheder viser en, om man så må sige, kontant interesse for sådan en ny skovanlæg. Det er jo ikke så subtilt, så det gør noget. Og det gør myndighederne så. Ikke umiddelbart efter 1970, men i 1989 får Miljøminister Lone Dybkjær jo gennemført en hensigtserklæring i hvert fald, en hensigtserklæring i Folketinget, om at skovarealet skal fordobles på en trægeneration. Og der sker så en genoptagelse, kan man sige, af skovrejsningsaktiviteterne. Det der hop mellem 2006 og 2012 er jo, som de fleste af jer nok vil vide, et spørgsmål blandt andet om, skovarealet vokser, men opgørelsesmetoderne bliver også lagt lidt om. Så derfor, i forhold til den måde, man gør det i dag på, må man sige, at de ældre tal er skønnet lidt for lavt, må vi gå ud fra. Så der fandt skovrejsning sted efter 1990, ikke langt fra nok til at nå den her fordobling af træarealet inden for en trægeneration fra 1990. Og så er det også værd at bemærke, som fremgår af den her evaluering fra Kirkebæk og Thormand over skovrejsning indtil 1999, at en meget stor del af det, alt det lysegrønne, er jo altså privat skovrejsning uden tilskud. Og der kan formentlig være mange grunde til, at man ikke har ønsket tilskud. Jeg kan i parentes bemærke, bare for at have en minimum af tilknytning til min forrige foredrag, at det P.E. Møller og Hannibal Sehested og Jonas Collin får tilbudt statstilskud til at udvide plantagen lidt, så siger de nej tak, det skal de nok selv klare. Og de var ikke enige om det. Så det er ikke alle, der bare klapper i hænderne og siger, juhu, der er statstilskud, men selvfølgelig virker statstilskud også i en eller anden grad. Spørgsmålet er, hvor meget det har virket i nyere tid. Jeg var sammen med Bo Larsen, vejleder på et speciale for et par år siden, hvor en studerende undersøgte de forskellige evalueringer og opmålinger af, hvad der egentlig er sket med de midler, som er blevet brugt til statsstøttet skovrejsning i de senere år, altså fra 91 og op til 2022. Og dette er et udsnit af skøn over, hvad der er kommet ud af det skovarealmæssigt. Og nogle af dem er jo altså nærmest vildskud, vil jeg sige. Ikke? Man kigger i krystalkuglen, og så siger man, at det er cirka så mange hektar. Der har ikke været nogen meget nidkær monitorering af, hvad kom der egentlig ud af de her midler. Hvilket jo er interessant af alle mulige andre grunde end det rent skovdyrkningsmæssige. Men det man jo i hvert fald kan sige, er, at der er indtil i dag, stopper den her graf i 2020, men den kunne godt fortsætte, der er indtil i dag sket en vedvarende skovrejsning siden starten af 1800-tallet. Det meste af det, som vi kan se i Jylland, af mange grunde. Jorden er måske tendentielt billigere. Der er ikke helt den samme konkurrence om jorden, men stadig også der er mere af den indlysende. Der er ikke sket i virkeligheden de helt store ændringer på øerne. Man kan dårligt se det. Og min konklusion ud fra det her vil jeg sige, og det er jo ikke nogen dybtgående undersøgelse, men mere sådan en lidt hastig overflyvning af, hvad der egentlig er sket, det er nok, at det her er resultatet af en kombination af økonomi, statstilskud, kapital, et meget virksomt incitament, og så en folkesag. Altså en folkesag i den første del af perioden, hvor der virkelig var mange, der postede penge i det her, fordi det var et nationalt anliggende. Det var noget, man burde som en god samfundsborger. Og spørgsmålet er så, hvad det er for en sag, vi eventuelt har til at drive den proces i dag, hvor vi står med grønne træparter, som meget gerne skal ende med meget, meget store forøgelser af skovarealet. Og hvor der er nogen penge til det, tilsyneladende ikke rigtig nok,
Hvad gør vi så? Og det der med, hvad vi gør ved økonomien og sådan noget, det skal jeg ikke gøre mig klog på. Det er mest politik. Men sagen, hvad er den? Jamen sagen er jo, at de skove, vi gerne vil have, skal kunne rigtig mange forskellige ting. Nogle af tingene kan de godt gøre samtidig. Vi kan godt have produktionsskov med højere biodiversitet. Men der er en grænse. Vi kan også godt have friluftsliv i både biodiversitetsskov og produktionsskov, og vi kan godt have grundvandsbeskyttelse mange steder, vi skal bare ikke lave juletræ på dem. Og altså, der er jo mange kombinationsmuligheder, men der er også ting, der ikke kan kombineres. Og problemet er sådan set mest, at flersidigheden er så stor. Vi vil så mange ting. Skoven skal tjene så mange forskellige formål. Og hvordan samler man det i én meget tydelig folkebevægelse? Og hertil kommer så yderligere, nu var jeg så heldig eller uheldig at deltage i en podcast fra Hedselskabet forleden dag, som lige er blevet offentliggjort, hvor Mads Flinterup var så led at spørge mig, kan du sammenligne det her med sådan nogle andre større reformer inden for landskabsudnyttelsen? Og der må jeg jo sige, det eneste sådan rigtig, rigtig store, som er op på det niveau, som jeg synes, det ser ud til, at den grønne trepart bliver til, det er landbrugsreformerne. Landbrugsreformerne, slutningen af 1700-tallet, begyndelsen af 1800-tallet, har fuldstændig skabt grundlaget for det landskab, vi har i dag. Blandt andet fordi det har skabt alle de ejendomsgæld, vi har. Det vil sige, den vejlægning, vi har, altså hele grundstrukturen i landskabet er skabt ved landbrugsreformerne. Hvordan kunne man det? Jamen det kunne man sådan set også dels ved lovbrud, men jo også ved en folkesag. Hvor folkesagen var, at man satte individet frit. Man gav lodsejeren råderet over egen jord. Man gav dem incitament til at gøre noget mere med den jord, de havde, få mere ud af den, optimere produktionen. I dag er folkesagen sådan set det modsatte. Der skal vi have mere kollektiv styring over landskabet. Vi skal have større planer for overhovedet at lave meningsfuld biodiversitetsskov. Hvis det er nogle små klatterhister her, kan det være det samme. Det skal hænge sammen. Det skal give mening. Det skal lavbundsjordene, der bliver tilplantet også, eller dem, der bliver til plotte for fremtiden. Det skal alt sammen give mening, og det kræver planlægning. Det kræver kollektive løsninger. Det vil sige, at det går præcis den modsatte vej. Det tager beslutningsret fra den enkelte lodsejer og lægger over til kollektivet. Kan man få en folkesag ud af det? Det ved jeg ikke. Jeg er bare historiker. Tak.